Det er den 23. juli. Vi sidder og venter på, at GPS'en finder signal, fordi jeg kan ikke finde vej. Og vi skal til Haderslev, for vi skal indspille det første nummer til min grafiske EP. Måske når vi indspiller 2, jeg ved det ikke, så har jeg en række andre liggende derhjemme. Men det er en stor dag for mig det her. For nu kommer jeg endelig i gang igen efter alt det lort, jeg snakkede om i prologen. Den behøver jeg ikke se. Jeg tror det vi gør fremover, det er, at jeg laver de her indlæg, som handler om musikken. Og så kommer der nogle addendummer, som bliver om alt det personlige ved siden af, til dem, der har lyst til at følge med i det. På den måde, så slipper I for at se på begge dele, hvis I ikke lige gider det. Og nu kan I sikkert se, at jeg kampsveder. Der er kraft helvede varmt i dag, mand. Det er da helt vildt. Ja, jeg er ude af form, men jeg har ikke været ude at løbe, men det... Ja. Men jeg har pakket guitarerne, og jeg har en kold cola, så det går nok det hele, men... Vi snakkes nok dernede engang. Hej. Ja, så nåede vi hernede. Klokken den er ved at være lidt i 8, og vi kunne desværre ikke få adgang til det piano, vi ville have brugt. Man skulle åbenbart have en nøgle, som vi ikke har, og det er ferieperiode, men det er vores egen skyld. Det kunne vi have tænkt på noget før. Så ingen bad will der. Vi har brugt tiden på at lave nogle sjove setups med nogle mikrofoner i stedet for, og så har jeg brugt en hel del tid på at finpudse og skrive det sidste vers, som jeg ikke har fundet mig sammen til. Nu mangler jeg lige lidt detaljer. Men hey, natten er en valg. Nu sidder Hedefar lige bagved og prøver at finde frem til, hvordan bassen den skal lyde. Og hvad udtryk vi går efter der. Men ja, jeg tjekker ind igen, når jeg har noget nyt at fortælle, og så får jeg en update, når det er færdigt. Hej. Jeg er lige hoppet ind i det tæskesmarte folierum, de har hernede. Jeg ved faktisk ikke, hvad klokken er. Jeg tror, der er gået en times penge, måske halvanden, siden jeg optog den sidste. Status lige nu er, at der er håb, vi kan måske komme ind til flyet. Hvilket vil være rigtig fedt. Fordi vi har åbenbart lidt et problem med at få vores ønskede piano-software til at virke på computeren, vi har til rådighed her. Så det er ærgerligt. Vi finder en løsning på alle måder, hvis det er, men det kunne bare være fedt, hvis vi kunne komme over og få flyet på. Det var lidt det, der var essensen af det. Det er ikke døde nødvendigt, men det vil bare lige give det ekstra. Jeg er også blevet færdig med lyrikken langt om længe. Jeg er et godt stykke arbejde i at gå ud over de traditionelle rammer, så jeg skid fuldstændig på struktur og ting og sager. Det glæder jeg mig rigtig meget til, at I kommer til at høre. Men I får ikke lov til at høre det hele, før den skide EP den er klar. Den skal nok komme, men jeg har som sagt også en masse andre ting, der lige skal ud først. Jeg ligger ikke på den lade side. Jeg er i gang. Det har jeg sagt før. Men nu passer det. Sagde Axl Rose. Vi ses senere. Hej. Jeg kan ikke huske, hvad vi nåede til i går. Men det er i hvert fald nu fredag den 25. må det være. Og vi kom ind til flyet, endte med. Det gik ikke rigtig godt for os. Vi prøvede at mic det op, og det lød fint nok. Men der var ikke rigtig nogen af os, der formåede at spille det ordentligt. Så vi var heldige i dag, at en rar ung mand, der hedder Lasse, han kom over og hjalp os. Dygtig pianist. Og de havde lidt mere erfaring. Han og hans kammerat Mikkel havde lidt mere erfaring med at prøve at mic et flyet op, så det hjalp de også med. Og nu er de skabet. Så vi er faktisk i gang med mix nu, så mangler vi mastering. Jeg kan godt mærke, at vi begge to er ved at være lidt udkørt 3 dage i en bunker, og det er sgu nok lige i overkanten, men jeg tror, at resultatet det målet helliger midlet, som man siger. Det er godt mod, og det ender med at blive rigtig fedt det her, men jeg tror, vi skal have en øl i morgen. Hej. Han er der ikke rigtigt for hende, men hun falder for billige knæb, imens jeg falder i blinden. Jeg ved det, slå det hen, men det er sgu lettere sagt end gjort. For hun runger i min sjæl og banker på ved hjertets port. Det er mange nætter siden jeg åbnede op, hvorfor kommer hun ikke? Siden jeg åbnede op, hvorfor kommer hun ikke ind? Og hvorfor falder hun ikke for mig, som jeg nogle gange er faldet for hende? Igen giver
Den smukke måne afkald på dagen for en smule samvær med et vildfaren barn af natten. Den søde musik spiller, men hvis der ikke er nogen til stede til at høre den, spiller den sig kun i mit hoved. Jeg hører ekko af stemmer fra Morgan, Heineken, Jack, DJ, B og alle de andre. De vil så gerne have min opmærksomhed, men jeg vil så gerne bare lytte lidt til hende. Så jeg smøger